Kære frivillige i Red Barnet, som protektor er det med ekstra stolthed, at jeg sender jer denne store tak. Det er fantastisk at høre, hvordan I alle sammen har knoklet ekstra hårdt for at hjælpe sårbare børn og familier under coronakrisen. Det er en svær og mærkelig tid for os alle sammen, men I har vist et helt særligt overskud. I har pakket og kørt ud med kreapakker. I har fundet lokale virksomheder, der havde lyst til at hjælpe. I har støttet familierne med telefonopkald. I har koordineret uddeling af mad til nogle af de økonomisk mest pressede familier. I har ganske enkelt været der for børn og familier, der har det ekstra svært i denne tid. Tusind tak.